Goddag og velkommen til hvordan det repareres. Mig og Lasse har været ude i byen og købt en ny 360'er Xbox. Den helt nye Core System. Og den har vi så til at stå her, ikke? Men der er så bare det lille problem, ikke? Vi starter den. Fint. Og trykker heroppe, som I kan se. Den vil ikke åbne. Fordi det er noget lort. Lort! Den vil ikke åbne, som de ser. Så det vil vi vise jer nu. Vi skal bruge hele original ting. Ja? Uden salg. Vi skal for det første bruge et russent søm. Vi skal bruge en flad hammer. Så nu går vi ned i garagen og finder ud af, hvad vi skal bruge. Vi er så tilbage ude i skur. Vi har fundet et russent søm, god dejlig hammer og Kims original chips uden havsalt. Det første man gør, hvis du kommer tættere på at kigge af, se, vigtigt, pille strøm af først, okay? Det er vigtigt. Hør du efter, hvad jeg siger? Okay, film heroppe, ikke? Så tager du den her knap, drejer du. Det er vigtigt det her. Rigtig vigtigt. Hvis jeg kan få den af, det virker ikke. Så, den er af, ikke? Den skal vi bruge. Så tager vi sømmet, ikke? Det er vigtigt, kig efter hullerne, ikke? Du tager det tredje hul lige til højre, lige udkanten af skarindgang, okay? Du tager sømmet, stikker ned lige der, som jeg lige sagde. Så siger vi bare 3, 2, 1 og så kører vi bare. Det skal bare godt igennem. Der skal man helt ned i elektronikken. Det er vigtigt. Så har vi Kims prægningstips. Ligger du her, så banker du. Ligger du ned på siden her, ikke? Så banker du. Det næste du gør, ikke? Det er efter du har godt slået på den der knap. Ikke? Sådan der. Ikke? Det er godt, det er flot, det er grimt. Ikke? Så tager du den her ned, sætter du ned herover, ikke? Og jeg tror, ved du hvad, den her den lader faktisk gå over til min ven Lasse, som lige til over for mig nu. Han skal nemlig gå af bazar. Det er ham, han kan, men det er noget bestemt, der skal være. Tag den skal vi. Så kommer Lasse til, og Lasse går i gang med at reparere vores nye Xbox. Han går amok. Oj, det går godt for ham. Det går efter planen, Fuck, det bliver så. Og ja. Lasse han er sur, som man kan se. Lasse han går til den. Pas på øjnene, Lasse. Pas på katteøjnene. Og din katteklør. Okay, Lasse. Det er ikke sådan. Det er sådan, her, Lasse. Prøv du lige om det. Ja, det er ikke sådan. Men gør. Hvis du bare bliver ved med at filme på den, ikke? Prøv lige, hvis du lige stiller dig der, ikke? Vi skal lige have noget plads, ikke? Det var hovedet, der kom det. Jeg har mig. Jeg tror ikke, der er skidt med ham. Du skal lige lægge mig, ikke? Du virkelig er sur, ikke? For nu skal det bare virke. Man gider ikke vente længere, ikke? Så tager du en sten. Og så... Der skete ingenting. Vi prøver igen. Og så er den repareret. Nu går vi op og tænder for den. Vi ses deroppe. Godt. Så er vi kommet til den del, hvor vi skal samle den. Ja. Så den her, den skal du helst kunne få flere. Den skulle ikke have været af. Du sætter den nu. Ja. Sådan der, så sidder den der. Så skal du vende den om. Ja. Sådan der. Så putter du den her ned i. Ja. Den skal bare stoppes. Ja. Det er noget lort. Den her skal du bare stoppe ind her. Sådan der. Og så tænder vi lige for den fine Xbox. Så kan man det. Hvorhen er lån? Den ligger der. Hvis du lige går lidt længere tilbage, kameramand, så vi kan se. Sætter du den her ned på. Den. Ja, ikke? Sætter vi lige det. Så siger vi stop. Og så vender vi på et billede. Hvad sker der?
prøver jeg lige igen. Nu håber jeg ikke, jeg får sted. Vi skal også lige have den her på. Det, jeg tror faktisk, at det er virkelig glemt. Så siger vi start. Det virker ikke. Fuck. Den er dårlig. Shit, hvor fanden blev han af? Der! Hvorfor gør det? Langt, Rosen Søm. Ej! For helvede. Fuck! Det skal være fuck Du må ikke stoppe, bare kør videre. For fanden, du gav mig det chok, at det Jeg tror, er jeg kommer. skulle fjerne det lort i nakken. Nej. Jeg kunne mærke det. Ja, der har noget på ryggen! Nej, du har ikke noget. Jeg kan bare mærke det der, jeg kommer spænde i skallen. Ej, Lasse. Du skal ikke smide noget jord. Så er jeg fucking pæt. Hey, lad det! Nå, så skal vi ind i det dødsens farlige hus igen med fucking... Hvor går det klart?